gamle. Hey, jeg glæder mig at se dig. Nej, hvor ser du strålende ud. Lad snart være. Tør man spørge, hvordan du er kommet sådan på tuberne, hva'? Ja, forstår du, jeg har holdt op med at ryge. Hvad siger du? Jeg har holdt op med at ryge. Ej, ved du hvad, det er sgu ærgerligt, og jeg som lige har været i London og tænkt på dig. Det er sgu ærgerligt, du. Vil du have til chokolade? Nej, tak, du. Jeg holder mig altså også til tobakken. Det vil man da være, denne befede, som bare kommer, ikke? Ja, det gør det måske. Må jeg ikke have lov til at hjælpe dig? Sådan det. Pyt, jeg har masser, hvor de kommer fra. Har du det? Sig mig en gang, du. Hvor længe har det været, det der ikke ryger halvøj? Må jeg lige se det, du er 17 timer og 24 minutter og 3 sekunder. Nej, det må jeg sige, hva'? Ja. Det må være den der ikke ryger dag, der er slået igennem. Ja, det var det. Har du lagt mærke til i taxaen, og der er der skilte, hvor der står, tak fordi de ikke røg. Selv i TV burde man ikke engang ryge mere. Nej. I sportsorientering i går, for eksempel, gjorde man ikke engang at sige, at bolden den røg i nettet. Nej. Han sagde, den smutte. Ja, det kan jeg tænke mig. Jeg var ikke frygtelig nervøs. Så utilpasset. Der er slet ikke noget der. Jeg er fuldstændig når vil du ikke sidde ned? Det er meget hyggeligt der. Okay. Vi skal også sludre. Også sludre om det her. Ja, det var den forsikring, vi skulle sludre om. Ja, det kan jeg forestille mig. Ikke meget alvorligt over. Det kan jeg forestille mig. Der er sikkert mange ting at tage hensyn til. Ja, sådan en forsikring, det kan jeg forestille mig. Indlægsregulerede ulykkeforsikring, det er meget. Ja, det kan jeg tænke mig. Det er i det hele taget ulykkeforsikring, det hele taget. Og familieforsikring, det er altså noget, man skal hit alt sammen. Ja, det er det jo. Og de indlægsregulerede, det er altså en fordel. Nu skal du se, jeg skal lige... Og gider du lige at holde mig? Tak skal du have, du. Skal du se her? Jeg har nemlig tænkt mig at forestå, hvis du lige prøver at kigge denne her igennem, ikke? Altså, det er vigtigt, at du der er nogle ting, du skal notere dig meget kraftigt, ikke? Ja, det kan jeg forestille fordi, mig. Fordi det er jo ikke tid, det kan du se. Den lader vi ligge, og så skal vi også se lidt på ansvarsforsikringen. Ja, det er klart, det er klart. Det må man jo... Det er klart. Og bygningskasko. Ja, det er klart. Det er jo der er meget. Vigtigt. Jeg tager hensyn til fritidshuset. Der er også fri. Ja, der kan være så meget, vi har troet der. Fritidshuset. Og syge og ulus og pension, man kan jeg sige. Men i hvert fald syge, ulykkes og pension bør du se. Og motorkørter og livregn. Ja, der kan jeg godt. Ikke? For dem, der er fuldt 50. Ja, det var godt. Nu skal du se. Nu vil jeg foreslå, at du kigger den her godt igennem. Ja, det skal jeg gøre, ja. Så ringer du til mig. Den her kan jeg roligt tage med. Ja, kende, ikke? Og jeg, du ringer til mig godt. Ja. Hyggelig at hilse på dig. Hej så længe, du gør det. Hej så længe. Det glæder mig meget. Virkelig meget. Det var hyggeligt at hilse på dig. Det var det. Tak fordi du stak ind. Du glemte din cigaret.
er det skønt at føle sig som et menneske igen.